Men vi kan ikke se den. Har vi ikke nogen af de gamle drenge herinde og piger? Jo, dem er der masser af, men det er de gamle musikere. Hvad med lige siger du til endelig plejer at være? Er de her ikke? Nej, så er det. Og Sten, Sten Hildbækker, så er han heller ikke. Vi kan ikke se nogen for pokker. Så har vi et tempo. Så er du der. Og du skal så lige, man kan ikke se dem. Så er du ikke. Er I klar til at gå med? Her må gerne. Ja. Nå. Nej, det er beskeden. Nå, så må jeg. Så må han beskeden, så må han blive der. Vi skal have det beskedende ned. Er I klar til noget rock and roll? Ja! Det er sidste nummer, og det er sidste tirsdag i år. Er I klar til det? Ja! Giv den gas! Der skal ikke vi her så. Det vi spiller måske på hjørnet. Bare noget, hold. Nu starter vi med
helt nyt lukke, så kom der kom med et andet ind, som jeg også kan lide. Ja. Skal vi tage en svær? Nej, det er ikke det. Nej, det er kære. On the beach. Yeah. On the beach. Et lille sommernummer. Det er godt, kan du få det. Imens I står oppe og har nattøjet på, havde jeg sagt. Det nummer, vi har lånt for at søge, det er Freechart, det nummer, der hedder On the Beach. Tak fordi I kom. Tak fordi vi var med til at hygge jer. Hygge os sammen med jer. Og kom rigtig godt hjem der i Jørgen. Og rigtig glædelig jul alle sammen. Du behøver ikke gå hjem. Nej, du behøver ikke gå hjem. Ud at spise. Ud at spise og drikke og hygge jer på anden vis. Jeg vil tusind tak til Running Ghost og til Silborg Revival.